Hvornår får jeg det win? Hvornår? Yo, Fall Guys, det er gutter, der falder ned. Er der nogen, som der har kuren mod skaldethed? Så må de godt sige til. Men ellers så like videoen. Det kan være, jeg vinder på et tidspunkt. En gang næste måned. Winraten er tilbage. Okay. Prøv at vente. Hvorfor? Ham der, døden. Hvem er ham, døden? Jeg går lige tilbage og krammer ham her, fordi han fik en dårlig start. Okay. Han får lige en gratis rykker. Husets regning. Okay. Det er sådan en team player, jeg er. Jeg går tilbage og krammer ham på sidste pladsen. Fordi han skal ikke føle sig udenfor. Der er ikke nogen, der skal mobbes her i mit univers. No, sir. No, sir. Men alligevel, prøv at se, jeg ligger faktisk nærmest sidst nu, men jeg har så stor selvtillid til, at jeg alligevel vinder her. Vi bliver ragdollet her. Der kommer en bokser, han skal prøve at fiste os. Vi er videre, vi er ligeglade, vi er videre. Og prøv at se, hvordan vi henter alle de her boys, som har tryhardet for sindssygt. De har tryhardet for sindssygt. Jeg løber bare, jeg hopper ikke engang, jeg løber bare. De tryharder så vildt, mand. Og det ender alligevel med, at jeg qualifier. Jeg prøver ikke engang. Okay, lad være med at røre flipperne. Lad være. Okay, here we go. Okay, here we go. Easy. Så skal vi lige have lidt momentum her. Please. Yeah, buddy! Hvor er det nemt, jo! Door Dash, a.k.a. Jehovas vidner-døren. Det gælder bare om at bræse igennem nogle døre og være sygt påtrængende. Og så ellers bare videre til næste dør. Am I right? Og hvis døren er lukket, hvis ikke man bliver taget godt imod, videre til den næste dør, okay? Indtil man finder en, der rent faktisk åbner sig. Here we go! Okay, vi starter fint. Ready to sat sig. Det er den her. Jeg hader det der lortetrin der med tænderne. Det er virkelig... Det er så ridiculous, at der er det der trin der. Wow, okay. Bliver lige denied der. Access denied to condone. Thank you very much. Easy. Løber med felterne. Og løber lige hen i den rigtige dør. Den her bane er ikke også. Man, it's too easy. Jeg har lyst til at vende mig om og emote på dem, bare fordi at jeg er i en tilstand af overskud, baby. Og så der. Lad dem føre an. Det er ragdollet her. Lidt skidt. Men vi er med, baby. And we are off. Den her bane. Den her. Hvad fanden? Har du fået lov til at fiste mig? Jeg tror, der er imod flere punches end Jake Paul. Okay, low-key, Jake Paul tager ikke imod så mange punches. Eller jeg ved, det kan godt være, han bliver fistet, men... Han tager faktisk ikke imod så mange slag, for han er en god bokser. Hvad sker der? Hvad sker maskine? Man ved aldrig, hvad jeg siger næst. Okay, det var ikke lige drømmestarten for mig. Jeg vil gerne være ærlig med jer. Men så alligevel! Nej, på den. Det var ikke drømmestarten. Men så alligevel. Here we go. Ja, flying. Kom bare. Flying kids her. Lækkert. Ja, op. Kan man gå derop? Han gik på kanten, ham der. Living on the edge type of guy. Jeg ved bare, jeg bliver festet her. Hvis jeg går hen, jeg bliver altid festet. Det er som om de er varmesøgende, de der. Jeg vidste bare! I believe I can fly. Jamen for helvede. Jeg vidste bare. Det sker hver gang, mand. Det er ikke hver gang, det er hver eneste gang. Don't do it. Okay. Jeg er bange for, at jeg ikke bolder. I believe I can fly. Vi er med. Okay, vi er med. Nej, jeg har en kopi. Jeg har en tvilling. Som klarer det bedre, end jeg gør. Den her bane, den er straight up fucking trash can. Hvad? Men vi lyner hurtigt tilbage. Vi tager det ikke engang som et nederlag. Vi lyner hurtigt tilbage. Here we go. Nu skal jeg prøve at vise jer nogle pro strats. Jeg lader den ramme mig. Kom bare. Slap mig ass. Boom. Videre. Lad den ramme mig igen. Med vilje. Ja, med vilje igen. Prøv at se. Jeg er en af de forreste. Okay, aldrig nogensinde gribe fat i kanten. Hop. Double jump. Perfekt jump. Kæft, jeg har styr på den bane her. Low key. Skills, okay. Jeg ville ønske, der var nogle lilypads, jeg kunne lave nogle jumps på os, for det plejer jeg at være rigtig god til, men det er der ikke i den her band, men whatever. Vi ligger bogstaveligt talt i en top 5 situation her. Den her vindmølle, hvis først den rammer en gang, så er man lidt på den. Jeg har dårlige erfaringer med at gå herop, fordi jeg altid bliver ramt af den der, men så alligevel den her gang, der kunne det jo være anderledes. Okay. Rap. Nu er vi en bund femmer. Vi gik fra en top femmer til en bund femmer. Okay, men rap, vi er stadigvæk med. Still living. Oh my god. Okay, vi er stadigvæk med, ja. Oh shit, here we go. Nu kommer den der køl igen bagfra. Here we go. Ej, hvor er det faktisk lækkert. Det kæmpe overskud, jeg viser her, at jeg kan komme tilbage.
Og sådan en uretfærdig behandling af spillet, det viser karakterer. Here we go. Jeg prøvede faktisk at emote på dem, men de blev fri for det. And we back. Og den har jeg allerede faldet. Hvor er det, man skal løbe hen? Er det lige her på kanten eller sådan noget? Er det her, man er sådan lidt i helle, eller hvordan er det? I don't know. Jeg gjorde det i hvert fald. Jeg ved ikke helt, hvad jeg gjorde, men jeg gjorde det. Nå sygt, der er simpelthen sådan nogle økser på de her seesaws. Hvad skal man gøre her? Skal man bare... Den har jeg ikke prøvet før, den her. Vildt nok, der er de der økser på de her seesaws. Det gør det da noget mere udfordrende. Oh my god. Hvad? Okay. Ej, skal jeg helt forfra på seesawen? Ej, okay. Det er noget værre luderhelvede. Det kan jeg lige så sige. Der. Hvordan? Jeg hader, at den der timing skal være så nazi på de her... der, hvor man tager fat. Altså, det giver ingen mening. Det er et spil, der handler om at hoppe. Det er ikke et spil, der handler om at tage fat. Så fat noget. Det er, hvad jeg har at sige. Fat noget. Der er allerede en, der er i mål her. Okay. Så her, der skal man bare passe en lille smule på. Gå ud fra. Rare. Tag den bare lige ned her. Hvad så? Og det er faktisk godkendt, det her. Det er faktisk godkendt. Det er som om... Jeg frygter intet. Ej, vi er med. Hvad er det her for noget? Holy shit. Hvad er det her for noget? Det er sådan nogle... Oh shit. Hvad fanden? Jeg er med. Okay, jeg er ikke med. Okay, det... Hvad i alverden er det her for noget? Lad mig nu bare leve, man. Hvad er det, I laver? Hvorfor hopper I ikke bare? Prøv at se der. Jesus, man. Too easy. Got him. Den her band. Jeg hader den. Den giver ikke mening. Hvad skal man? Ja, den giver ikke mening. Hvad skal man? Skal jeg hoppe i? Er det en dør? Er det... Hvad er det? Nå, det... Jeg har ikke prøvet den her band. Jeg får fandme prøvet nogle nye baner. Hvad er det, jeg lige pludselig skal her? Jeg skal bare blive på den her. Okay, jeg er altid på noget. Især den her. Og hvad så skal jeg bare blive ombord, indtil at vi kommer derhen. Nå, hvor sindssygt. Det er sådan et mellemstykke på banen, eller hvad, hvor man først skal... Det er sådan en slags mellemkødstykke. Fedt. Og så kører det bare her. Okay, dope. Så er vi bare mange, der prøver at hoppe op her. Er du gal, man? Jeg er med. Skal man så svinge sig på den der, eller hvad betyder det? Nå, så skal man op og have fat i den der. Hvordan fanden gør man det? Okay, det skulle man ikke. Det var en mulighed, men... Jeg har aldrig prøvet en bane her. Men det viser sig umiddelbart, at jeg er et naturtalent til den. Vi er med. Stop nu, det laserdørs pis. Hvad gør jeg her? Okay. Altså, bliver jeg ramt af de der... Okay, jeg bliver så bagefter lige reddet af dem. Okay, godkendt. Jeg er med. Nå, så gælder det om at hoppe med her, ellers så bliver man eliminated. Det er faktisk sygt nok. Den er griner nok, den her. Og det er så her, man skal lade den flippe sig, ikke? Eller hvordan er det? Au. Så skal jeg bare lade den flippe mig her, ikke? Yeet! Jeg håber, at game developernes røvhul, det gror sammen. Og så håber jeg på, at der er nogen, der tvangsfoder dem med noget rigtig stærkt chili con carne, ikke også? Og så burde dem inde i en fængselscel, hvor der er 10 toiletter hele vejen rundt om, de bare kan stige på, men ikke bruge. Det er det, jeg lidt håber på. Og det er ikke, fordi jeg ønsker andre mennesker ondt, men så alligevel. Jeg har ikke lyst til, at de skal eksplodere med afføring. Jeg vil have, at de skal implodere. Jeg vil have, at der skal være afføring i samtlige af deres organer. Det er sådan, de skal ende deres dag. Lægen, han obducerer dem. Det stinker af helvede til. Og de siger, hvad har forårsaget døden? Og han siger, jamen simpelthen, majs og andre hele afføringsrester er blevet skudt ud i deres indre organer. Ikke? Leveren indeholder hæmorider. Hjertekarret indeholder... numsehår. Lungerne har krøllede numsehår. Nyrerne har også hæmorider. Har jeg sagt hæmorider? Man kan aldrig få nok hæmorider, joke. Vi er videre. Ja, whatever. Yeet mig, baby. Yeet. Okay, vi er med. Ja. Jeg elsker lily pad jump. Det er faktisk rigtig god til. Kæft, det er godkendt, Johnny. Det gælder om at dive lige efter lillipadden. To sekunder. Jeg synes, jeg så en eller anden strategi online, hvor man sådan skulle dive lige efter. Okay.
Jeg tror, han har snydt mig, ham der udviklede den strategi der. Fordi umiddelbart, der er jeg ikke sikker på, at det lige virker helt vildt. Jeg er med, jeg er med! Hvad er det her for et vandfald? Jeg er med! Jeg er helt sikkert den allerbæreste i det her lorte løb. Man skal slet ikke hoppe fremad på de her lilypads. Det giver ikke nogen mening. Hvis man gør det, så taber man. Åh, der! Ja! Yeah! Gør det, Johnny! Gør det, Johnny! Hold kæft, jeg har hentet meget tid her. Nej, jeg har hentet meget tid. Jeg bliver ved! Jeg bouncer på deres dæk, eller på deres pads. Ved man, jeg går altid den her vej. Det synes jeg faktisk er sådan lidt cheat, hvis man går den her vej. Det er bare så meget nemmere at gå den her vej. Så kan man hoppe lige op her. Det er så OP, det her. Se her. Og så kan man snige sig hen her. Ej, godkendt, godkendt. Hold kæft, jeg er god, mand. Wow! Jeg var så langt bagud, men alligevel så langt fra at tabe. Og ved I hvorfor? Fordi man kan ikke holde talent tilbage. Man kan ikke holde det buret inden. Let's get it! Vi blev snydt sidste gang, at vi var ved at nå til finalen. Der blev vi snydt. Vi blev tricked. Okay. Man skal altid løbe med dem her. Det har jeg hørt. Det er bare sådan... Det er the shit. Hvad fanden sker der her? Okay, hvor er... Jeg er på en sidste plads. Jeg starter... Jeg er nu længere tilbage end der, hvor jeg starter. Okay. Jeg ved ikke, hvordan det er muligt. Jeg er længere tilbage end der, hvor jeg startede. Men det er jeg. Jeg er på en klokkeklar sidste plads. Der er ikke en eneste bag mig. Der er ikke en eneste bag mig. Hvordan kan der komme så mange balls lige pludselig, mand? Jamen, så flip mig da. Så flip! Flipper den rigtig vej. Flipper den rigtig vej. Flipper den rigtig vej. Gør det. Åh, oh, jeg er med. Det var faktisk godkendt, det der. Okay. Den er den... Der er no way. Jeg fik så dårlig en start. Hvilket er virkelig uheldigt. Det er ufortjent. Ufortjent. Ufortjent, baby. En rigtig spiller, han giver aldrig op. Oh. Jeg kan nok lige ramt af den der. Og så bliver jeg yeetet i mål her. Kom så, Johnny. Man skal hoppe, når den er nede. Når man skal hoppe, når den er... 9 o'clock. Det er faktisk godkendt, Johnny. Du kunne godt lige have brugt det lidt bedre yeet, men jeg har så meget tabt den her. Det er så pik og lort, mand. Fuck, hvor kan jeg bare ikke mere. Jeg har brug for lige at nulstille, kan jeg mærke. Jeg har brug for lige at nulstille, lige få positive vibes ud i kroppen, ud i grænsen på dilleren. Eller mener jeg... Right. Hvem har lyst til grænsekage? Den er jeg faktisk god til. Jeg er faktisk god til den banen her. Jeg blev ragdollet her, ja. Men... Bedre at blive ragdollet, end at blive svagtbollet. Det er en skuffelse. Okay, ja, videre. Kom bare. Videre. Jeg ligger faktisk godt med her. Jeg ligger rigtig godt med. Op og ned her. Og glimrende. Kommer forbi her med nemhed. Jeg tager ikke boosten der. Har I brug for den? Okay. Har lidt problemer med 6 gange der. Undgår hammeren. Kæmpe taktik her. Jeg yeetet videre af hammeren. Og altid så tager jeg lige den her, bare fordi at det er bare mere swag at gøre. Det er bare federe at gøre. Det er bare federe! And there we go. Johnny Jesus. Here we are. Hvad er det der for noget, det her? Det er noget med nogle bananer og nogle... Hvad... Skal jeg huske det, eller hvad? Okay, appelsiner, bananer. Appelsiner, bananer. Appelsiner, eller hvad er det der? Er det bananer? Hvad skal jeg så gøre her? Så er det bananer. Er der bananer her, hvor jeg står? Er der ikke en banan her, hvor jeg står? Giv mig det Donkey Kong banankød, mand! Lækkert. Okay, fedt. Okay, så hvad... Vandmelon... Vi skal memorisere det. Det er som et huskespil. Okay? Fra den, jeg står på, så er det vandmelon, vindruer, kirsebær. Vandmelon, vindruer, kirsebær. Se, det er memory game. Vandmelon, vindruer, kirsebær. Vandmelon, vindruer, kirsebær. Der! Vandmelon, vindruer, cherry boy! Fedt, mand. Det er nemt, det her. Det er nemt. Jeg er rigtig... Stop med at skubbe mig. Hvad sker der? Han har respekt, mand. Okay. Så den her gang, så er det kirsebær, appelsin, vandmelon. Kirsebær, appelsin, vandmelon. Kirsebær, appelsin, vandmelon. Kirsebær, appelsin, vandmelon. Jeg har en lat kanon. Jeg vil ikke have fred med nogen. Kirsebær, appelsin, vandmelon. Kirsebær... Fuck. Hvad fanden er... Den har jeg ikke lige... Den har jeg sgu ikke lige inkorporeret i mine tanker. Men bro, vi følger pøbelen. Vi følger flokken. Oh shit, man. Okay, den er ikke lige... Okay. Okay, den var ikke lige klar på den sidste der. Det er fandme godt, det her, man. Vi er godt kørende. Hvordan ser det ud? Hvordan er det ledes? Hvor mange race to the finish? Hvor mange overlever den her? Bro, vi bruger pro stratsene med at hoppe herop. Hvis de andre vil lige give os en plads i hvert fald, så gør vi. Alright. Lidt nittet det der, men vi er med. Der er faktisk flere ting, man kan gøre her. Det er ikke også noget, man kan hoppe op her og så bare tage ved, hvis man vil.
Okay, bruh. You know what? Never mind. Jeg har slet ikke brug for at gøre det der. Vi er videre, vi er videre. Ja. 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 Det er faktisk godt, det her. Åh! Oh! Jeg tog bagvejen, som man siger. Det plejer fire altid at være glad for, når man gør på en. Okay. Jeg skal bare jittes fremad her med de her hammer her. Boom! Hvad for... Okay. Det føler jeg var virkelig unfair. Men så flyt jeg sgu da! Hvordan kommer jeg derop? Jeg gjorde det en gang. Wow. Guys, vi... Hold nu de her testikler i din mund. Jeg er ved at være lidt ked af det her. Hvad sker der, mand? Jeg var så godt kørende. Og så blev jeg bare jittet den helt forkert vej af de der hammer der, mand. Okay, kom bare. Og det er godt, har I fundet en shortcut? Tak skal I have. Hvad fanden? Det var ikke en shortcut, det var en fælde, de lukkede mig i. Jeg vil ikke feste sig dem der. De gik... Åh, jeg dodgede en bullet gang en milliard der. Vi er med. Ja, kom bare. Så skal vi lige passe på den der. Ja, vi er med. Vi er ikke med! Steph Curry with the shot! Prøv at se, hvor kæft et overskud jeg har. Jeg har ikke lige så meget overskud som dem der. Jeg ved ikke, hvorfor de venter så lang tid. De har bare lidt mere overskud, end jeg har. Men jeg har meget overskud. Jeg kan godt lige starte bagud, og så... Brad, det handler ikke om starten. Det handler om slutningen. It's not how you start. It's how you finish. Unless you're Norwegian, then of course it's not so much about the finish. But, okay. Svinger nogle kugler her, man skal passe på at ikke ramme ens ansigt. Jeg er dårlig til de her steder på banen, fordi normalt så går jeg efter at blive ramt i ansigtet af kugler. Så det er lidt counterintuitivt for mig. Men prøv lige at se, hvor mange jeg henter her, fordi de bare sutter den af. Hold kæft, jeg overhaler mange her. Det er ulækkert! Det er bare et lortespil. Det er bare det er bare falsk. Nu skal den være der. Nu er der ikke noget Steph Curry with the shot. Altså, jeg står ikke og fjoller her i starten. Jo, det gør jeg! Fordi jeg har det overskud. Okay? Jeg laver beam hops her. Beam hops, det er det sværeste i hele spillet. Beam hops! Se nogle af de andre lave de her moves! No, gør det igen. Double? Nej, hvor er det sindssygt. Jeg gør det rent faktisk. Eller... Ikke, jeg mener ikke det. Selvfølgelig gjorde jeg det. Selvfølgelig. Jeg er så selvsikker, jeg gør det igen her. Og det gør jeg faktisk ikke. Jeg tør ikke. Abort mission! Vi skal tilbage! Okay. Prøv lige at overveje, jeg er emoted på deres røv, og stadigvæk er jeg bare med. Stadigvæk er jeg winning. Jeg er på en winning streak, ladies and gentlemen. Ej, det er lækkert. Her. Wow, han faldt lige ham der. Prøv at se Johnny. Han har tålmodigheden. Jeg har tålmodigheden til bare at blive ved med at vente. Og her det tager jeg hoppet. Jeg tager leap of faith. Og det giver på det. Here we go, baby. Here we go. Ej, det lækkert, Johnny. Bliv ved med at holde det der vanvittige overblik, du har. Der kom Zap med en kæp, godt nok. Hold da kæft, jeg blev dækslappet der. Det var lige ikke, hvad jeg havde regnet med. Men selvfølgelig expect the unexpected. Det er klart. Men kunne de ikke lige... Jeg synes, det er lidt MeToo'et, man bare får sådan en køl i ansigtet, man ikke lige har bedt om. Der, jeg videre! Ah! Hvad? Det er bare et spasserspil, det her. Det er som om, det er designet til, at man skal falde ned. Kunne de ikke designe det sådan, at man... Hvad er det her for... Det er da også bare en lortebane. Hvorfor er den ikke ud af rotationen, den her spasserbane her? Okay, vi er med. Rolig, vi er med. Vi er med, boys. Vi er med. Kæft, vi er med, mand. Og det 3, 2, 1, kung fu. Kæft, hvor lækker. Wow. Night fever. Det er en af dem, som... Det er en af dem, jeg ikke rigtig fatter, men stadigvæk. Men jeg prøver bare at holde en god tone i chatten. Vi skal... Jeg fatter ikke det. Jeg forstår det ikke. Det er noget med nogle økser hele tiden. Øksemorder, lortebane. Okay. Bruh. Jeg løber bare. Jeg følger bare min intuition, som er at løbe så hurtigt som muligt lige ud. Den her, den rammer jeg. Det er faktisk godkendt, det der. Og så... Hvorfor er det her spil, det ikke fatter noget? Er der nogen, der kan forklare mig det? Jeg behøver ikke sådan have... Altså sådan alle detaljerne, men sådan lige hurtigt give mig et crash-kurs og sige, hvorfor det her spil ikke fatter noget. Flik mig den rigtige retning, bebe!
Holy shit. Okay, I like it. Her, der kan man ikke blive ramt af den der, hvis bare man går op præcis her. Man kan ikke blive ramt, hvis man går op præcis der. Heller ikke her. Her, hvis man... Hvis man, nej. Bruh. Den kan ikke nå mig, hvis bare man... Hvis bare man... Ja! Det er godt, Johnny! Det er godt, Johnny! Ja! Yeah! Så mangler kun de her broer her. Er det på Armor Bro? Er det på en anden bro? Er det på en tredje bro? Hvem ved det, bro? Steph Curry with the shot, boy! With the shot! Ah, bruh, du er overrolig. Vi skal nu... Vi tager ikke nogen chancer. Jump Club, en favorit. Elsker den. Elsker alt ved at hoppe. Især hvis det er Tracer, uden behov at gøre det på en trampolin. Altså, love it. Så lad os prøve. Jump Club, here we go. Here we go. Club. Er det egentlig klub som i klub? Eller er det klub som i køl? Åh gud, det er som i køl, fordi jeg bliver dick-slappet i ansigtet. Ja. Yeah. Jeg plejer at løbe med beamen her, fordi det er sådan måden at gøre det på. Men det kan også bare backfire nogle gange. Så jeg tror faktisk, jeg bare lidt chiller lidt her. Lad være med at putte for mange kilometer i stængerne. Bare chill lidt, ikke? Bare chill lidt. Det kan også noget, fordi når jeg løber, så plejer jeg at komme til at løbe ud over. Hvilket er noget pis. Kæft, det er godkendt, Johnny. Du leger jo med dem. What the fuck? Åh! Åh! Diller-daller i mit ansigt. Hvem er det, der går og holder i mig? Hvor er ham der? Ja, ja. Væk med ham. Nej, jeg fik ham! Jeg fik ham! Hvor er han ude? Jeg tror faktisk... Jeg tror, han røg ud. Dumme møgsvin. Det var sådan en rød en. Sådan en. Må jeg lige prøve at se? Giv mig navnene. Hvor er han? Det var ham der helt over til højre. Var det ikke det? Jo, han røg ud. Det dumme møgsvin, mand. Det var sådan en sort rød prikket en. Dumme møgsvin, mand. Han rykkede. Jeg er ret sikker på, det var ham, der rykkede i mig. Og så gav jeg ham en rykker tilbage. Ikke? Bare ren kutyme. Bare for at være venlig. Du skal også have en rykker. You get a rykker. Det er ren Oprah. Fedt, mand. Og sådan går det, når man messer med Journey to the Jesus. Du skal bruge grab, move blocks, create pad, jump along. Skal vi samarbejde her, eller wall guys? Skal vi samarbejde, eller hvad fanden er det her for noget? Hvad? Fanden er det her? Okay. Så hvis vi skal skubbe dem, eller hvad, for at komme over? Hvordan fungerer det? Så det vil sige, at jeg kan ikke bare gøre sådan her, og så bare hoppe over, eller hvad? Jo, det kan jeg sgu da. Det kan jeg sgu da. Det kan jeg da sagtens. Okay, nu begynder det at halte lidt, kan jeg godt se her. Mm. Ja. Åh! Så flyt jeg dig! Hvorfor? Prøv lige, gutter. Nu samarbejder vi lige. Tak. Alright, gutter. Gutter? Stop nu, gutter. Det er som om, de ikke fatter det der med at samarbejde. De fatter det simpelthen ikke. Det gælder om at samarbejde. De går efter mig. De går efter det svageste led. Jeg mener alfaen. Stop nu med at hive i mig! Bruh, det er ikke i orden med alle de rykker, jeg får her. Jeg er simpelthen... Jeg er kommet. De bliver jo bare ved med at stå og rykke i mig. De dumme møgsvin, jeg satser! Okay, det skulle jeg aldrig gøre. Det skulle aldrig have satset. Nej. Det er bare noget lort, det her. Jeg ligger på den sidste plads. Ja, så griner jeg mig. Bro, fuck ja. Ignorance. Jeg er med. Der, jeg er med. Suck my balls, mate. Lækkert. Suck my balls, mate. Det er lækkert. Jeg er med. Ham der. Jeg lader ham hoppe. Jeg lader ham komme først, fordi jeg er en gentleman. Please lige den her, den kan ramme mig. Jeg er med. Kæft, jeg er en gud, man. Jeg er en demigod. En gud blandt mennesker. Hvad er det, de ikke fatter? Jeg er en fucking gud, mand. Og du har bare kommet til Guds tjeneste. Okay? Hvilket handler om... Det er Bibels begreb, der handler om at gøre Gud en tjeneste. Når man spiller foregrejser. Så det er selvfølgelig at give ham en rykker, ligesom man gør ved alle andre. Ikke? Hurtig rykker videre. Jeg tror fandme, at vi er kommet til en vaskeægte final her. Er vi ikke det, eller er det sex, man skal være? Jeg kan ikke huske det. Det er så lang tid siden, jeg har været her. Jeg ved ikke engang, hvad man staver til finalen længere. Det er så lang tid siden, jeg har været her. Hvilket er fuldstændig ubegribeligt for mig. Jeg forstår det virkelig. Jeg plejer at være virkelig god. Er det en finale, når man er 11? Det kunne det godt være. Jeg ved det ikke. Det er final round. Fuck, og det er bare en af dem, der jeg suger så meget dealer jeg til. Det er noget rigtig lort, det her. Det er noget rigtig dealer, det her. Altså, der findes falske plastikdealer, a.k.a. dildos. Og så findes der rigtige dealer. Det her, det er noget rigtig dealer. Det er noget rigtig pis, mand. Okay, here we go. Yeah, bro, jeg skal lige... Ja, fokus op. Here we go. Johnny, du kan gøre det.
Kom bare. Ej, det er godt lavet, Johnny. God start. God start. Jeg er i live her. Ja, jeg er i live. Jeg er i live. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg laver her. Jeg løber meget rundt, synes jeg. Jeg gør meget ligesom de andre gør, ved bare sådan at løbe lidt rundt. Jeg tænker, det er strategien. Okay, nu begynder det at komme til syn, det der slim hernede under. Er det egentlig dem her, og så kommer slimen, eller hvad? Er det dem der? Nej, der er en blok mere. Lige umiddelbart i hvert fald. Okay. Alright. Alright. Så der er 0, der er eliminated, så det vil være røvpinligt at ryge ud nu. Altså, basically som den første. Det vil være ekstremo pinligt, så bro, han står bare og chiller ham der, bro. Det gør jeg også. Jeg står også bare og chiller. Love it. Wow, nu begynder der sgu da at være sådan lidt presset territorie her. Eller er det bare mig? Oh my god, hvad laver jeg? Okay. Ja. Yeah. Står bare lidt chiller her over mit hjørne. Ham der, han vil gerne have mig ud, mand. Ja. 100, han prøvede lige at være smart. Stop nu. Jeg er med. Jeg er med her. Han troller mig, hvad sker? Oh, wow. Jeg siger ikke, at min selvtillid, den er pist væk. Ligesom Hussegangs troværdighed efter Lagermandsskandal. Men jeg siger bare, at den blæser lidt i vinden. Giv mig lige et øjeblik her. Jeg skal bare lige komme, ikke på den måde, men jeg skal komme mig over situationen. Jeg skal ikke komme ud over nogen, altså det er ulækkert. Jeg skal bare komme mig over den her situation, som jeg er blevet sat i. Vanskelig situation, jeg er blevet sat i. Hvad er det her for noget? Hvem fanden hopper på blocks under vand? Altså, hvad er det her for noget? Er det en druknet version af Roblox? Hvad er det her for noget? Hold da kæft, mand. Hold kæft, noget lort. Okay, bro. Det er bare ved med. Ja, vi er med. Den her er faktisk god til. Okay, nogle gange er jeg god til den. Det er ikke lige... Hvad er det? Det er jo sindssygt hurtigt. Man kan jo slet ikke nå at reagere. Jeg er med. Ikke hop på den. Godt. Jeg er med. Hvad gør vi her? Vi går ind her. Ja, jeg er med. Det er godt lavet, Johnny. Jeg er med. Jeg er 100% med. Der er en 6 gange. Jeg bliver ramt. Jeg er med. Jeg er stadigvæk med. Så skal jeg flikkes op her. Jeg skal flikke. Big dick flicks. Here we go. Så lad mig blive flikket nu. Lad mig få den der. Ja, tak. Kæft, det er lækkert. Jeg lige flexer på dem der. Fuck, det er lækkert. Big fans. Overvægtige YouTube-følgere. Altså, det er spillet, jeg siger det. Det er spillet, der siger det. Don't shoot the messenger. Hvad er det her? Jeg forstår det simpelthen ikke. Viden om depression, lad os se her. Nedtrykthed, ja. Nedsat lyst eller interesse til at spille foregøjs, ja. Nedsat energi og træthed, ja. Nedsat selvtillid til at klare foregøjsbander, ja. Selvbebrejdelse eller skyldfølelse. Okay, det har jeg faktisk ikke, fordi det var 100% de andres skyld, jeg tabte, og spillers skyld. Det er ikke mig, der fejler noget. Okay, så jeg er ikke depression i hvert fald, fordi jeg kunne ikke have gjort noget bedre. Jeg er den bedste.